Sådan et stykke robrød, hva'? Og så lige med en fiskefilet. En fiskefilet, ja. Remoulade og så citron. Og remoulade og citron. Citron. Hallo, sådan en stjerneskud, dog. Stjerneskud, ja. Sådan en kogt og en stegt fiskefilet. Og så godt med citron og mayonnaise ud over det hele. Og pynt kaviar. Eller sådan et stykke rugbrød, og sådan et stykke rugbrød med fedt med grever i og salt. Sådan et stykke rugbrød med fedt med grever i og salt. Hvad mener I om det? Eller sådan et stykke med gammelwurst, dog. Gammelwurst, ja. Gammelwurst, så skyld ud over det hele. Gammelwurst med sky. Med sky. Så lige sådan en lille akavit til det. Lidt til. Er det godt? Lidt til. Er det godt? Det er godt. Det er godt. Det er altså sådan et stykke robrød med leverpostej og bacon og champagne. Med leverpostej, ja. Et stykke med leverpostej, ja. Så lige en ase henover. En ase. En ase, du. En ase. En ase. En ase. Eller sådan en gang biksemad med spejlæg og ketchup ud over det hele. Og lige et stykke robrød til. Med ketchup ud over det hele. Og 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 ud over det. Så du gule ærter. Gul ærter. Gul ærter. Gul ærter. Gul ærter. Sådan gul ærter med kogt flæsk der og sennep og lige et stykke rugbrød og gul ærter med kogt flæsk, det er altså det. Andendagsærter. Ja. Andendagsærter. Andendagsærter. For at snakke om andendagsærter. Så lige sådan en lille akavit til dig. Akavit. En lille et til. Er det godt. Er det godt. Er det godt. Det er godt. Nej. Er det godt. Det er godt. Det er godt. Jamen, ved I hvad? Skal vi ikke tage en lille ind, imens de vinder og plade? Jo. Agir. Giver du? Ja, agir, Jan. Så er der ikke noget betænkt sig. Nej, det er helt sikkert.